Hej sammen, velkommen til den her video. Vi sidder inde på min singleplayer igen. Så ja. Men i dag, der ved jeg faktisk ikke helt, hvad vi skal lave. Jeg tror, vi skal i neder. Måske lidt, og sådan lidt. Så skal vi nok også lidt noget mine. Og sådan nogle forskellige ting, men så ja. Men jeg er lige kommet hjem fra sommerhus. Jeg har været op over Diamond. Lol. Så fandt vi lige nogle diamonds. Var der kun 2? Nå. Jo. Men jeg har lige været i sommerhus. I en by, der hedder Frist. Ligger op tæt ved Vesterhavet. Deroppe af. Så ja. Der var jeg oppe med min farmor og farfar. Der var lava. Tænker lige, vi kan gå op her. Der var jern. Og guld. Kæft, jeg er heldig lige nu. Vi tager lige guldet. Lidt mere jern. Okay, så er jeg her igen. Det var lige min lille søster, der lige kom ind. Jeg lige minede lidt, der var en masse lava her. Det tror jeg bare lige. Nu er der noget kul. Igen. Men ja, på et tidspunkt kommer der også en video med min hund ud, som hedder Chelfe. Sådan, hvor vi fortæller lidt om ham, mig og min lille søster. Så jeg håber, I gerne vil se den også. Endnu mere lava. For hæppe med fuck af med alt det lava. Men ja, med mig og min lille søster, hvor er det, vi sådan fortæller lidt om ham, hvornår han blev født og alt det der. Sådan, så viser vi, hvad han laver om dagen og alt sådan noget, som min hund laver. Hvad fanden lavede jeg lige der? Men ja, den kan I godt glæde jer til. Jeg får meget redstone lige nu. Jeg har over en stack. Diamonds igen. Hvor kæft, har mange diamonds? Okay, hvor heldig er jeg lige? Fuck, væk med dig. Wow. Der var lige lidt mere redstone og sådan. Men jeg har 8 diamonds. What, jeg er for meget. Jeg er mega heldig lige nu. Kan vi lige gå op her. Lapis lazuli. Yes. Jeg vil også gerne snart have en fortune pickaxe. Det kunne altså også være ret fedt. Der faldt jeg sgu ned. Diamonds. Kæft, jeg er heldig. 13 diamonds.
Forkert knap. Oh my god, come on. Okay, min lille søster kom lige ind igen. Hun skulle lige lægge et eller andet ind. Jeg ved ikke, hvad det var. Jeg tror, det var et eller andet spil. Hej. Shit. Fuck. Oh my god, dør jeg til dem. Rip mit fucking liv. Ej, nu skal jeg hele vejen ned. Come on. Yes. Der. Der. Så er vi klar igen. Jeg tror lige, vi hopper op med nogle af alle tingene. Eller med nogle af tingene. Sådan så vi ikke mister dem. Oh my god. Oh my god. Fuck. Fuck, der er mange monstre, mand. Shit. Så tror jeg, vi fik dem alle. Holy crap, der kom så skeleton. Kæft, det er dumt. Det der skeleton der. Ups. Så mangler vi bare hvad fanden er de her gang i? Come on. Så mangler vi bare creeperen. Så. Hov. Undskyld, hvis man kan høre mit tastatur meget. Men jeg skal snart have en ny mikrofon måske. Og et webcam, sådan så man også kan se mig. Skriv lige i kommentaren, hvis I gerne vil have webcam på, sådan, så I kan se mig. Jeg overvejer lidt, om jeg skal lave en mobfarm. Jeg vil rigtig gerne. Så skal jeg bare lige have set. Ved du hvad? Jeg går lige i gang med at lave en mobfarm, og så kommer jeg lige tilbage, når jeg er nået lidt længere. Så fik jeg den bygget. Jeg ved ikke helt lige, om den virker helt rigtigt, men der er ikke rigtig spawnet noget deroppe fra endnu. Men håber, den virker. Jeg lige sidder fuldt i en tutorial. Så ja. Men jeg tror, at vi skal slappe, eller afslappe, eller hvad fanden, eller hvad det nu det hedder. Sådan hele området, sådan så der kan spawne flere mobs oppe.
Så det vil jeg lige gå i gang med. Nu tager jeg lige nogle blocks. Kan vi ikke lige... Vi skal lige have lidt flere. Så der får vi lige lidt flere. Ja, vi nøjes bare lige med dem der. Så har vi også lidt der. Så vil jeg lige lave en diamant pickaxe. En diamant pickaxe. Nej, ikke en diamant pickaxe. En diamant skovl. Der skal vi kun bruge en diamond. Hvad laver du, Frederik? Og lige smide et enchant på. Den der skal i hvert fald ikke enchante. Findes sin 2. Okay. Så vil jeg lige gå i gang. Så vi ses, når jeg lige er færdig. Okay, nu vil jeg simpelthen runde den her episode af. Ja, jeg ved godt, hvis det bliver en så lang episode, jeg ved jo ikke lige, hvor meget jeg får redigeret ud. Men jeg fik lige puttet slabs rundt om mit hus. Så ja, jeg kan lave resten i den anden, i næste video. Så vi ses i næste video. Hej.